Selvom Superligaen er gået på sommerferie for et par uger siden, skulle det stadig afgøres, hvem der skulle rykke op i landets næstbedste række. Sidste spillerunde var en direkte duel mellem nummer 2 Aarhus Fremad og nummer 3 FC Roskilde om, hvem der skulle følge med Esbjerg FB op i første division. Hjemmeholdet for Aarhus Fremad havde faktisk haft muligheden hele 2 gange for at sikre sig oprykning, men begge gange var det glippet. Derfor var FC Roskilde lige pludselig kommet i spil og fået en ekstra chance, og det vil de give alt, hvad de kunne for på Rigsvangens stadion, for at gøre det onde ved aarhusianerne. Se med her på oprykningsdrama i anden division. Så vi er altså ikke kommet til stadion. Så vi er fandme ved at være klar. Fremad kan også med en uafgjort, så er det, hører det, første division i næste sæson for Aarhus Fremad. God kamp derude. Ja, okay. Det er da Jakob Kehlet, der er dommer, mand. Nå, uret er derovre. Genial nok alligevel. Helt old school. Kom nu, oj, ja. Oj. Oj. Vi sparker over fremad. Ej, okay. Spiller cirka 7 minutter. Og det er den største chance, hvis man kan overhovedet kalde det en chance, det der. Esbjerg foran efter 4 minutter mod Nykøbing på hjemmebane, men de er jo også sikre på at rykke op på første plads, så det er intet problem. Men 1-0 til Esbjerg. Stor chance til Aarhus fremad. Oj, ja. Oj, ja. Men du er et drømme. Ja, man kan ikke være andet end at blive skrebet det her. Kæmpe chance Aarhus fremad. Og er stor chance. Roskilde kommer foran. Og så er det Roskilde, der ligger i første division med den her scoring. Ja. Emil Nielsen, den tidligere Lyngby-spiller, bringer ekstase ned hos de medrejsende fans fra København-området. Nej, det er det ikke en Roskilde. Men det betyder, at det er Roskilde, der er på anden pladsen i første division lige nu, og det er den der første division, anden division, undskyld, og rykker op. Åh, ja. Det var ikke lige det, vi havde set komme spille også i cirka et kvarter.
og 1-0 til Roskilde. Så fik de sat et-tallet på dernede. Ej, det er altså lidt griner. Men det er Aarhus, der er fremad, der afspiller det første kvarter. Men det er Roskilde, der lige nu er på vej mod første division. Til Roskilde. Som lige nu er jeg på vej op i anden første division, og forbedrer vi med sin anden division, men det mener første division. Så går vi. Så er der boogie woogie op af om åen, mand. Så står der Jørgen Frakke til. Så må vi blive. Du skulle sælge den der store chance. Aarhus fremad. Lukas From. Han har godt nok spillet mange år i den klub her. Spillet den halv time. Aarhus fremad. Og 1-0 til Roskilde. Og lige nu er det dem, der rykker op i første division. Som sagt, hvis det er det stavlede mark. Som sagt, jeg også i introen. Man kan godt mærke, der er nervøsitet på. Minutter spillet, 8 minutter til pause. Aarhus frem er altså ikke skabt det helt. Nej, hvor er toilettet henne? Hvor er toilettet henne? Pas, aner det ikke. Det tror jeg, det er ved at skyde på. Og altså ved at skabe en stor chance her Aarhus frem. Den er lige nok deklareret til aller sidst. Så var der da en chance til Roskilde. Men det var langt, langt over mod dog. De presser på nu Aarhus fremad for den udligning, der vil sende dem tilbage på andenpladsen. Der er sgu da straffe! Første halvleg er færdig spillet. 1-0 til FC Roskilde, som lige nu er på vej op i første division, men det påvirker ikke fansene. 1-0 til Roskilde, der lige nu er på samme bank på vej op. Pause. Som sagt, 1-0 til FC Roskilde, som er på vej op i første division. Ja. Vi holder et kvarters pause, så håber vi, at Aarhus fremad, at vi tager den eller kom så fremad. Så de kom på banen til den her vej. Kom nu Aarhus fremad. Få det ene mål, så det er dem, der rykker op i første division i stedet for. Vi holder sgu med det jyske hold. Kom nu fremad. Så kom Roskilde-spillerne også på banen. Nu er vi gået over til udebane-fansen. Det er satan nemme hygge det her, mand. Roskilde kan nøjes med det her, det holder, så er det dem, der rykker op. Men Aarhus fremad skal bare have et mål, så er det dem, der igen er i første division. Så er de sidste 45 minutter af den her vigtige oprykningskamp, hvor at Roskilde kan nøjes med det her resultat. Aarhus fremad kan som sagt nøjes med uafgjort. Men lige nu, hvis det er det står ved magt, om 45 minutter, så er det Roskilde, der rykker op i første division. God anden halvleg. Så er der gang i den advarsel til begge spillere. Og Roskildes målmand var også lige oppe og blandt sig.
Og så er det op i første division igen. Og der er jo ikke vej, det her, så selvfølgelig. Så er der fandme gang i den, mand. Det var lige, hvad de har behov for, det her. Så er Aarhus fremme op i første division igen. 2.561 tilskuere til en anden divisionskamp. Det er satan ned med vildt. Det er en anden divisionskamp. Det er satan ned med flot tilskuere. Dolfen tager fra! Hvor Aarhus fremme havde bragt sig på. Det var tæt på, mand. Tæt på. Jeg rykker op. Så skulle de have haft to Roskilde. Nej. Hold da kæft, mand. Men den tid, de den grad vågner op nu. For lige nu er det altså Aarhus fremad, der rykker op. Halvvejs igennem den anden halvleg. Aarhus fremad, Roskilde 1-1, og lige nu er det Aarhus fremad. Der er på vej mod første division, og det er også dem, der har kontrol over spillet lige nu. Store muligheder under opsejlingen til Aarhus fremad nok en gang. Så er definitivt at lukke det her. Men ja, Roskilde lever altså nu her med små 20 minutter igen. Udskiftning for Aarhus fremad. Det er den næsten største bifald, der har været i Aarhus scoringen. Clearing for Aarhus fremad her. Tæt på for Roskilde. Oh, ja. Nøj! Hvor er det en god redning, det der. Roskilde presser på. Kvarter tilbage i fremad. Roskilde presser på. Det er altså et langt kvarter, de skal holde. Men der er frispark. Og en kæmpe jubel for fremadspilleren. Kvarter, de skal holde. FC Roskilde scorer det mål, der ikke måske for Aarhus fremad. Et indlæg, jeg tænkte ikke, at det overhovedet var i nærheden af at blive farligt. Hold op. For FC Roskilde på vej op i første division nu. Og nu er det Aarhus fremad, der har travlt 13 minutter før tid. Aarhus fremad. Nu er der pres på, nu skal de op og score. Nu er det altså FC Roskilde, der rykker op. Der, det står ved magt. 2-1 til FC Roskilde. Nu har Roskilde fans det der i hvert fald sjovere end hjemmeholdets. Små 10 minutter igen. Og så er det altså dem, der er på vej op. Ej, offside. Og de jubler som om, de har vundet. Men det har de altså ikke endnu. Der er stadigvæk lige lidt tid at gøre godt med. Nej, hvor er det nervøst det her, mand. Ja. Der er 4 minutter plus tillægstid Aarhus fremad. Skal bruge en scoring. Ellers er det FC Roskilde, der rykker op her. De jubler over en offside-kendelse hernede, men det begynder virkelig også. Der står altså 45 derhenne nu på stadiontavlen, så det er i dommerens tillægstid, vi kommer til at køre på nu. Nej, hvor er det vanvittigt. De får den sidste chance her, der er hjørnespark godt nok til Aarhus fremad. Nøj, ja. Hvor er det vildt. Ja. Nøj, og der er sindssygt. FC Roskilde rykker op. Se de billeder her. Prøv lige at se de billeder her. Roskilde rykker op i første division. Sikke billeder. Og se af de her spillere og fansene. Selvom det blot er første division, prøv at se hvor meget det betyder. Ej, hvor er det vanvittigt. Ej, hvor er det vanvittigt.
Hvor er det vildt. Og sådan kan det også være at være Aarhus Fremad spiller, der får andet år i træk til aller sidst. Prøv at se den. Og en år mere i anden division for Aarhus Fremad. Det må nok også være hårdt, men herovre er det til gengæld en kæmpe fest. De havde det hele i egen hænder Aarhus Fremad. De skulle bare nøjes med at spille uafgjort. Det gjorde de ikke. Roskilde vinder. Kæmpe, kæmpe forløsning for FC Roskilde, og stort, stort tillykke skal det lyde herfra. Med oprykningen selvfølgelig havde det været lidt sjovere for Jylland, hvis det var de jyske hold, der rykkede op. Men stort tillykke til FC Roskilde i hvert fald. Nu er jeg jo selv jyde, ikke så. Mikkel Thyssen, den gamle både Brøndby og Midtjylland spiller her. Kæmpe legende. Ja, nu er der så det ikke nogen fans her mere ved Aarhus Fremad. Det bliver desværre til en omgang mere i landets tredje bedste fodboldrække. Ja, endnu en gang er det på sidste spilledag, de misser oprykningen Aarhus Fremad. Det må være ekstremt hårdt, men sådan er det. Endnu en omgang i anden division til næste sæson. Og skuffelsen, den kommer til at være der længe Aarhus Fremad. Men ja, stort, stort tillykke skal det lyde her fra Roskilde med oprykningen. Så det bliver altså Esbjerg og FC Roskilde, der skal spille første division i næste sæson sammen med AaB og Sønderjyske, der rykker op i Superligaen for første division. Ja, men jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med på videoen. Hvis I kunne lide mig meget gerne, give en like, subscribe med noget endnu en gang. Stort, stort tillykke til Roskilde med oprykningen. Men ja, så skal vi se dem spille i første division næste sæson. Ja, og vi ses selvfølgelig, når der kommer endnu en video. Hej hej.